Det kan godt være, jeg skal have en trailer med en gang. Ja. Hold fast, mand. Det er også den største bounce, han lige har valgt at give jer. Ja, det er den. Ja. Den vil jeg gerne have væk. Ja. Du skulle spurgt, om han havde noget dynamit. Det har han sikkert. Ja, sikkert nemlig. Hvis du kender nogen, der har. Ja. Jeg har været sådan ret godt i gang hele vejen rundt. Ja. Og har tømt så meget, jeg overhovedet kan. Ja. Men den der havde jeg ikke lige set komme. Nej. Og på noget øjet. Ja, det er et eller andet, der lige passer fast. Altså Simon, er du op for i gang med at gøre sådan noget her? Det er ikke sådan lige en pakke i en have derhjemme, du arbejder i, det er så meget som her. Nej, jeg bor i lejlighed. Ja, lige præcis. Så. Okay. Det er ikke så tit, du får lov til det her. Nej, men du træner, gør du ikke det? Ja. En eller anden sport gør du da. Jeg går i fitness en gang imellem. Ja. Jeg har faktisk nogle gange tænkt mig at kontakte fitnesscenter lige på Jens Bakkelsens vej, så siger til dem, om de har lyst til at komme ud og sende deres mænd ud til nogle haver. Nej, jeg har stået i CrossFit. Hvad? Ja. Det kunne være en god idé. Det er da en god idé. Prøv at lave noget manuel arbejde. Det er da totalt CrossFit, det her. Ja. Det er lidt nemmere at overskue, fordi det er lidt mere at skaffe en ekstra skuffer af æsa og næse for at kunne lide det på en tur. Som skidt i hvert fald står det. Det er godt. Ja. Det stikker overalt. Vi har også været ved at klippe lidt i det. Ja, det er godt. Jeg tror, de har efterladet simpelthen de der spade her hos jer. Ja. Så skal I bare gå amok. Det gør vi.